Undskyld, hvad hedder du? Okay. Hej Birte. Hej. Men hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Slagelse. Ja, okay. Det kan jeg godt høre. Hvad laver du egentlig? Går du bare rundt og stjæler folks ting, eller hvad sker der? Ved du hvad det er? Men nemt. Hvad er det her? Forstyrrer. Provokation. Gammelbjerg og surt toastbrød, der ligger og stinker i vindueskarmen! Det er det sted, jeg føler, at jeg er god til det, jeg laver. Det er det her. Altså, så kan jeg lave en hel masse lort i resten af mit liv. Så kan arbejdet være noget lort, og så kan uddannelsen være noget lort, og man kan også gå og have det dårligt derhjemme, men når man så kommer til teater, så kan man finde ud af det igen. Og det har bare været det er et fedt sted at være, fordi folk plejer at være... Altså, folk kan være sig selv i alle rum til teater. Og så tænkte jeg, vores forening har lige været igennem... For mig var det en krise, fordi jeg var så tæt på at stoppe og sige, fuck det hele, og nu gider jeg ikke være med mere. Fordi vi havde en lorte-evaluering efter vores sidste forestilling, og folk beskyldte hinanden for alt muligt latterligt. Vi har spillet en god forestilling, og så blev alle folk sure på hinanden, og tudbrølede og gik derfra og sagde, at nu ville de ikke være med i foreningen mere. De var jo gode venner den ene dag, og så fuckede det bare op, det hele. Kan jeg ikke finde ud af, hvem der er venner mere. Kan jeg ikke finde ud af, om de er sure den ene dag eller glade den anden dag. Jeg vil gerne være indkøbsansvarlig, men det kommer lige lidt senere. Jo, undskyld. Kan du ikke for? Nu kan han da sørge for det. Kan han da ikke? Nu kan hun da det. Ikke hvis skolen har ændret det i sidste øjeblik. Og han står ude i skoven. Altid dårligt, altid. Lige meget hvor godt det er gået, altså. Der er altid dårlig stemme. Jeg har været til 3 evalueringer, og der er bare dårlig stemme. Jeg ved det simpelthen ikke. Fordi piger, de er skrækkelige. Kvinder er nogle høns. Men de er høns. Hvad de årsager er, det ved jeg ikke. Det er personligt, og det vil jeg ikke blande mig i. Det er bare utroligt, at det der er sket, synes jeg. Det går så hurtigt. Det er svært at arbejde frivilligt på noget, man brænder for, og så tro, at folk kan en hel masse, og så bare se dem hjemme, og vide, at folk kan en hel masse, og bare se dem spilde det ud i ingenting. Bare... Ja, og så tudede de bare. Hvad tuder du for? Jeg havde, altså, det var min første reaktion. Hvad tuder hun for? Hvorfor sidder hun og tuder? Hvorfor det? Hvad skal vi sidde her? Ølbiler, hvad? Jeg startede med at spille amatørteater, da jeg var cirka 20-21 år. Og dengang kan jeg huske, at det var sådan noget med... Det var en hel masse gamle mennesker.
hun er i gang til. Hvis Marie ikke var her, så var der ikke noget, der var på teater. Det her teater er nok Maries projekt, og hun er blevet mere og mere en del af det, og det er virkelig, virkelig godt gået af hende, og mega fedt, at hun er så meget ind over det hele, og hun sådan bare har taget det til sig og gjort det til sin eget, fordi jeg tror, det har ændret sig meget. Jeg kan slet ikke forestille mig, hvordan Allerede Amatør Teater ville være uden Marie. Altså, hvis ikke vi havde Marie, så havde vi ikke gået teater. Hvis ikke vi havde Marie, så havde der ikke været noget. Der er et stort lighedstegn mellem Allerede Amatør Teater og Marie Louise.